Så skal vi lige se på, hvordan vi arbejder i postnummerkortet. Når jeg kigger på lagene, så er der en masse hængelås rundt omkring, som jeg kan slå til eller fra bare ved at klikke på dem. Det vil sige, at det er det lag, jeg vil arbejde på. Øjnene, det er om de er synlige eller ej. Så hvis jeg ikke lige vil se byerne, jamen, så kan jeg lige slukke for hele muligheden, fordi de ligger her i bylaget. Så har jeg mine postzoner her. Det er simpelthen bare de store tal, fordi vi har jo en masse zoner, der er sat ind. De her zoner, det er jo så dem, der ligger her på nogle individuelle lag. Så i zone 1000, 2000, 3000, så alle zonerne er inddelt her. Jeg låser lige op her. Og så har jeg så mulighed for at gå ind i en eller anden given zone, og så plukke de forskellige postnumre. En metode at gøre det på, metode 1, det vil være, at jeg egentlig vælger mig en landeflade. Jeg låser lige op her, og siger, hvad for en landeflade vil jeg have. Vil jeg have en hvid, rød eller blå? Jeg siger, at jeg går med en hvid, så den tænder jeg for, så slukker de to andre. Så lukker jeg lige det lag igen, så nu er der så hvid baggrund, hvis jeg slukker for mine zoner her. Og det vil så sige, at jeg kun vil tænde for de postnumre, som de distrikter, man nu for eksempel er aktiv i. Så går jeg ind i zone 3 og så sige, jamen vi er ikke rigtig aktive på Bornholm, og det er nogle af de sidste numre, der ligger her. Det er vist nok nogle omkring her. Undtagen den der. Jamen så er den egentlig klaret, hvor jeg lige som bare slukker for dem. Så går jeg ned i zone 5, der er ingen aktivitet, så slukker jeg bare for hele Fyn. Og så går jeg i slukker Nordjylland, og så tager jeg lige omkring Aarhusegnen og siger, at der er nogen, der sådan er lidt tilfældige her, så jeg slukker lige lidt til eller fra her. Så jeg sådan langsomt kan gå ind og så sige, jamen hvad er det så, man har aktivitet i? Det kunne være en måde at bruge kortet på. Så slukker man bare de forskellige lag, og så er de usynlige. Så vil jeg gerne lige have tændt for det hele efterfølgende, så jeg bruger lige en Ctrl Option 3 til at tænde for alle mine sublag. Og så skal jeg også lige tænde for alt det der. Sådan. Så jeg lige brugt en genvej til lige at tænde for lagene, så lige slap for at gøre en masse manuelt arbejde. En anden måde at gøre det på, jeg slukker lige for byerne igen, det vil være, at jeg siger, okay, jeg vil gerne have, at alle de her zoner, de egentlig har samme farve. Så kan jeg egentlig bare lige klikke på boblen her, og boble mig ud af det hele. Så nu har jeg egentlig bare holdt kontrol ned, og så har jeg klikket på alle dem her, og så siger jeg, at de skal alle sammen være blå, for eksempel. Så nu er de alle sammen blå, så de har samme farve. Så fravælger jeg lige det hele, bare ved at klikke blankt et eller andet sted. Jeg gider ikke lige at se på zonenummerne lige nu. Og så kan jeg gå ind og så sige, jamen i zone 2, der vil jeg have den her. Og så klikker jeg så på boblerne for de forskellige postnumre, jeg har en aktivitet i, eller vil have en aktivitet i. Plukker dem op og siger, at de skal være grønne. Så går jeg ned i en anden zone. Og så vælger jeg så en stribe, for eksempel, og siger, at de skal være en anden farve, for at de skal et eller andet her. Og på den måde kan jeg så langsomt begynde at så sige, hvad for nogle distrikter er der, hvordan er de inddelt, ved at bare fange de forskellige numre rundt omkring, og give dem den farve, man nu synes, det skal være. Har nu brugt en eller anden farve herover, så har jeg en anden mulighed for at farvelægge det. Da jeg blev måske utilfreds med en blå, dobbeltklik på den, eller har en egen farve, en corporate color, en eller anden art, der skal være noget andet, så er det bare at ændre på farven, så alle de steder, den er brugt, der slår den igennem på kortet. Der skal man lige passe på, fordi der er nogle af farverne, der bliver brugt til noget forskelligt. For eksempel posttallene her, så hvis jeg tager den her og siger, at de skal være grønne, jamen så blev posttallene også grønne, fordi det var den farve, der blev brugt til posttallene. Så de farver, der ligger i den her, der hedder regionsfarver, region dit og dat, jamen det er egentlig bare nogle forskellige farver, der er brugt til tallene. Men de farver, der ligger hernede, de er ikke rigtig brugt til noget, så der er frit valg, og det er jo dem, der er brugt lidt herover. Så det er egentlig bare at klikke igennem på de forskellige ting med, hvad man nu vil have. Så ruller jeg lige helt ned ad bunden. Der har nogle bundsignaturer, den kan lige folde ud, smadre. Og der kan jeg så sige, at hvis jeg gider have regionsoversigten hernede, så kan jeg slukke for den, knalde logo ind på det her lag i stedet for eksempel. Det var bare lidt forslag til, hvordan kunne man eventuelt bruge det. Så det er altid at bruge hængelåsen til at låse op eller låse i for tingene, så man ikke laver for meget ballade. Og så er det ellers bare at gå i gang med at plukke postnummer. Og man kan også søge på dem. Man kan bare sige, jeg skal lige finde 9870, og den er lige her i 9000. Der var den. Så er jeg lige fat i 9870, og den skal være lerfarvet. Sådan. Det er et postnummer, jeg kan huske, fordi det der er boet. Goodie. Det var det.